Der har længe gået rygter om, at Carlsberg Sport vil indgå et nyt sponsorat af en dansk sportsklub. Og hvis rygtet taler sandt, så kan der ifølge pålidelige kilder blive tale om et noget overraskende valg. Flere eksperter mener dog, der er tale om en klub med usædvanligt mange unge talenter. Og så er der jo selvfølgelig Danmarks nye superstjerne. Og rygter om Carlsberg Sports mulige sponsorat har allerede spredt sig som en steppebrand. Mange sportsbutikker kan berette, at det ikke længere er navne som Ronaldo og Messi, kunderne vil have tryk på deres trøjer. Nu er der kun ét navn, der tæller. I Bollywood har historien givet inspiration til en ny film. अभी ध्यान दुआ है जी इनका। अरे मेरी माँ के साथ कितना अन्याय हुआ। भगवान मेरा सुहाग लुट गया। मेरी माँ कितना अच्छा रही ना? Very natural. Very natural ना? Very natural. Continue. Ja, og så er det måske på tide, at vi hører lidt fra hovedpersonen selv. Og hvilket land befinder du dig i lige nu? Det er Danmark. Jeg har lige fået at vide, at du har fået tilbudt en kontrakt på hvor mange millioner om ugen? 16. Utroligt, utroligt. Men du har sagt nej til tilbuddet. Hvorfor har du valgt at blive i din gamle klub? Jeg gør det i Tønder med, og det er en god klub, fordi godt sammenhold, og man får gode venner, og de har det hele andet. Ja, dejligt at høre, at der stadig er spillere, der tænker mere på holdet end på sig selv. Det var alt for os. På gensyn. Se hvad dig og dit hold kan få ud af et Carlsberg Sport sponsorat. Carlsberg Sport, proud sponsor of you.